Det starter allerede i skolen. Her lærer børnene ikke alene at læse, skrive og regne. Her er det også vigtigt at kunne samarbejde, præstere og begå sig blandt andre. Man indgår i et forpligtende fællesskab, hvor tillid, engagement og ansvar er nøgleværdier. Værdier, som er afgørende, når man skal lære at være menneske, og at kunne begå sig som borger i et moderne samfund. Allerede tidligt får børnene lov at smage på voksenlivet. Via en udskoling, der samarbejder med ungdomsuddannelser og Grundfos om relevante projekter. Og via Naturvidenskabernes Hus, der har som en af sine opgaver at bygge bro mellem skoler og erhvervslivet. Her vækker man børnenes og de unges interesse for naturvidenskab og formidler samarbejde med de ældste elever og studerende og førende danske virksomheder. Bjerringbro Gymnasium er et fagligt stærkt gymnasium på højde med sin tid og tæt på den enkelte elev. Det er et mindre gymnasium, så her kender vi hinanden, og værdien af nærhed og fællesskab. Og som de eneste i landet har vi en international business and science linje. Det er meget vigtigt for os, at vi bygger bro til grundskolerne og til lokale erhvervsliv. Og så rækker vi jo armene ud til videregående uddannelser og erhverv i hele verden. Det betyder for os, at vi har en studentereksamen med ekstra mange muligheder. Vi har naturvidenskab, business, vi har kunstneriske fag, samfundsvidenskab og masser af idræt. Det internationale touch går igen hos Nørgaards Højskole, hvor elever fra hele verden kan dygtiggøre sig inden for foto, musik, dans, kunst, kultur, adventuresport og outdoor.